Hvad gør du? Ja. Hvad gør du? Jeg bare finder den her. Er det den her? Ja. Ja. Men da fanns det ikke fant ut da, hvordan man kunne regne på dette. Eller et visst areal. Et visst areal ikke fra staten. Ja. Hvilket areal mener du nå? Altså areal under grafen. Ja. Så man kan finne det skraverte området da. Dette her mellem Araby? Ja. Har vi fått en dybde? Har ikke. Altså, der har jeg sovet i timen i hvert fald. Har vi fået en dybde? Nogen har jeg pyntet. Og ja, nogen har fået en dybde, kanskje. Men der er ikke nogen, der har været så venlig at vise det til mig i hvert fald. Men du har fået en dybde, Lars. Ja, det visste jeg. Det er det, vi har lært os at sætte sådan integrationsleden over på det ene. Det er det, vi ikke har lært os at sætte. Så hvis det er for eksempel om... Jeg har ikke hørt hva det er der. A og B? Ja, da er det A og B der oppe. Da er det... Hva er det som står der da? Vi kan bare få hjælp. Ja. Få lidt hjælp, få lidt hjælp. Nu har jeg lappet, så har jeg lige... FAX. FAX, ja, okay. FAX, det er X. FAX. Det er X. Og det her, det var i hvert fald et helt nyt tegn. Det er jeg med på. Det indførte vi i går. Hvad betyder det? Det er det her. Jonas? Det må på det, hvor størrelsen er på stedet, når vi tager den. Det er smart, sådan at så langt har vi regnet hver gang, når vi er oppe i bokser. På en måte, en del er jo en uendelig liten størrelse, så da sier vi på en måte at hver eneste bokser er veldig liten. Det kan du godt sige. Altså her, hvad er det, som sker? Her kan man sige, der har vi F af X, når X bevæger sig mellem A og B. A og B. Okay, altså vi tager ligesom alle F af X'er, når det bevæger sig mellem A og B, altså alle de der højderne der, undskyld, alle de højderne der, og ganger med en bredde på rektanglerne, eller hvad man skal sige, som er uendelig liten. Det er faktisk det, som det betyder, og så summerer vi det sammen, når X bevæger sig derfra og dertil. Det er det, som det udtrykket ender op med at betyde, efter en proces. Er du ikke der, der er enig i det? Der var ligesom en proces, som førte til, at vi kunne definere det udtrykket. Giver det mening, det jeg siger? Mm. Hvis jeg skulle være sådan... Det her er jo lidt generelt. Hvad var F af X? Næh, det her var jo X i arm, akkurat. På den figur, der var. Så dette her betyder altså, for at være helt... kommunikere med figuren. Hvad betyder det på figuren, ligesom det, som står der? Det er, der har kanskje sagt det. Jeg skal bare skjønne det her. Altså... Ja, Lasse. Ja, på en måte at der befinner det skraverte arealet. Ja, altså dette her er rett og slett et uttrykk for det arealet. Som ligger mellem x-aksen og kurven, når x bevæger sig fra A til B. Det er som er skrevet. Hvert vil generelt, hvor stort det areal bliver. Ja. Hvad vil det? Det bliver jo da en tredjedel. Fordi vi må ta arealet fra 0 til B, ikke sant? Og så må vi trekke fra arealet fra 0 til A, må vi ikke? Så du siger, det bliver en tredjedel? En tredjedel hva, er jo spørsmålet. Nei, fordi arealet fra 0 til B ville jo vært en tredjedel av hele den. Det som vi vet er jo hva? Bytte? Ja, Christian. Det blir jo som med den sier, men vil du ha det siste svaret på en måte? Ja, jeg vil bare vite, vet vi det? Nei. Nei, det er ikke riktig vist enda. Der er noen der har forsket på det, så... Vi ved det kanskje ikke helt, men jeg håber, der er nogen, der vil vise det på tavlen i dag. Ikke sant? Hvad det virkelig bliver? Lidt af... Men det, som vi i hvert fald ved, det kan vi jo godt skrive op, det, som vi i hvert fald ved, er integralet fra 0 til 1 af f af x dx. Hvad bliver i hvert fald det? Det er værdigt.
Det blir en tredjedel. Det blir en tredjedel. Det var det som vi har regnet ut. Men det er fordi at x-aksen går til 1, ikke sant? Det er fordi da ser du på det fra 0 til 1, altså bare den ja. Biten der. Så i dette tilfellet burde det egentlig bli b tredjedel, da? Eller b tredjedel minus a tredjedel, eller noe sånt. Kanskje? B tredjedel. Jeg gjetter. Minus? A tredjedel. Kanskje. Kanskje. Du gætter? Det er drej på gætte, det er drej at have teorier, og det som er så utrolig bra i matematik, det er, at vi trænger ikke at krangle om det, fordi vi kan bare bevise det. Jeg har jo en kollega, som kommer fra Iran, ikke sant, som har flygtet fra Iran. Der er ved at der, hvordan det er, sunni-muslimer, shia-muslimer, de kæmper om hvem, som ligesom har de rigtige svarene på alt muligt, og de slår hverandre ihjel for det. Matematiker trænger ikke det, og han ligger det vældig godt. Han siger, at det, han ligger bedst ved matematikken, det er, at man trænger ikke at krangle om hvad som er rigtigt. Altså det er simpelthen logikken, som afgør det. Er det ikke dejligt? Er det ikke? Det er fred, simpelthen. Det er fred. Jeg har et forslag til at det blir en tredjedel med en tredjedel minus en tredjedel med A. Det har du nok, og det er der. Okay, du siger, du har et andet forslag. En tredjedel. B i tredjedel minus en tredjedel. A i tredjedel. To forslag. Og det, som jeg altså mener nu, det er, at det er så dejligt. Vi trænger faktisk ikke slå hverandre ihjel for at afgøre dette. Om lidt så kommer Max og, og Mathias på tavlen, og så bliver det afgjort. Men vi fik jo, der var ligesom en proces for at føre os frem til dette, til dette udtrykket. Det kunne jeg godt tænke mig at tage lidt tak i dig. Ja, vi kom til dig hjem. Den der processen, som på en måde førte os til, til dette her integraltegnet. Det kom jo ikke bare ud af den blå luft der. Nej, vi har jo en notation på den f og x ganger 1 over k. Okay. Jeg kan starte med dette her. Så kan du bare hjælpe mig. Bare sige, hvad jeg skal skrive. Har vi sat 1 over k i delta x? Jo. Det gjorde vi. Det står der vældig lite. Jeg kan bare skrive det her. Vi definerer 1 over k er lige delta x. Og så faktisk satte jeg en k der for at vise dette her. Delta x, det afhænger jo af, hvor mange delingsintervaller vi har. Netto. Vil du sige mere? Ja, så er det sigma i er lige 0. Og så 1. Er det 1? K-1. Ja, K-1 for... K-1? Ja, hvad er det? Jeg tror, det viser sig, at derhjemme han kører på, så får vi se, om vi er klar at forklare det brænder. Så er det bare et i gange delta k. Sådan. Det kom vi frem til. Kan du sige lidt om, hvad det betyder? Fordi Vilde, hun skjønner ingenting nu. Ikke sant, Vilde? Nej. Den k-1 er på en måte maks, hvad det egentlig er i, da? Så det vil sige, hvis jeg skulle tage et stik tidligere, dette her er jo komprimeret. Ja. Så hvis jeg skulle ligesom have taget et langt udtryk, kanskje, som bliver komprimeret i dette, hvordan har det set ud? For eksempel, f og x er en bil. Nei, på x ganger delta k x pluss f og x 1 ganger delta k x og så pluss man her til man får f og x k minus 1. Ja. Det minste, er det i er lik 0, den minste verdien, sier vi? Ja. Er det som at den under er minste verdien, men over er... Ja, det er det, det betyr sigma, sum, ikke sant? Ja. En sum av let, som er for så vidt helt like, ser du det? Det er denne strukturen. Mm. En sum av let, som har denne strukturen. Og det, som er med letten, det er, at den der indeksen, den starter på 0. Og slutter på k minus 1. Det ser du da. Disse her summanderne giver de mening. Hvad er det en slik summand? Eller hvis vi tager den her, hvad er det den udtrykker? Bare den summand. Lasse. Den udtrykker arealet under den første.
første firkanten vi har laget. Ja, altså den første sånn ordentlige firkanten, ikke sant? Fordi det er det her første kvadrat. Det er jo, det blir jo en strek, så det er ikke en firkant. Ja, altså akkurat der gør det i det eksempel. Okay. Dette her, det var altså et sånn komprimert udtryk og videre. Ja. Mathias, vil du sige mere? Hvad som så skete? Nej, det var også vanskeligt. Er der nogen, som husker lidt videre? Så gjorde vi et bestemt stik der. Altså det var for så vidt også et stik, vi gjorde, når vi holdt på at regne ud de der yndersummerne. Hvad var det, vi var interesseret i der, Elinor? Vi var jo interesseret, når delta x gikk mot uendelig. Var det ikke det vi ville ha? Delta x går mot 0. H går mot uendelig, ikke sant? Ja, delta x går mot 0. Okay. Så det vi er interesseret i. Altså vi er interesseret i lignelsen af den drejer. Når k under delta kx går imod 0. Altså det vil sige, når de der intervallerne bliver uendelig små, det gør det, når vi lager uendelig mange dele. Okay. Nogen, som vil sige mere? Christian? Var det ikke sådan, at vi kan da skrive, at det er lik? Det samme bare for den k? Det her var i hvert fald i vores tilfælde, hvad var det lik der? Arealet. Ja, i vores tilfælde blev det jo der en tredjedel. Ja. Ja, nej, men det her, det er mere generelt. Vi skriver det ikke, i vores tilfælde blev i hvert fald dette en tredjedel. Ja. Og i vores tilfælde blev det slik, at når vi... Ja. Jeg bare kører på, Christian. Ja, altså når man betragter den der i forhold til, ja, kanskje vi skal først bare skrive den. Ja, det kunne vi godt. Hvis du skulle lage den, så hadde du søgt, hvordan hadde det sett ut? Jo, det hadde blitt f av x0 ganger delta kx. Og så pluss, og så videre sånn som det er gjort der, og så ender det på f av xk pluss delta kx. Ja. Ja. Eller i dette tilfellet her bruker vi vel aldri x0. Vi begynner på x1 er den første høyden, ja, vi har. Er dere enige? Ja. Ok. Og så kan vi da skrive en summeformel. Hvor vi skriver i fra 1 til k. Vi skal skrive f av x. I, ja. Veldig viktig. Ja, delta x. Sånn. Og så ser vi at når vi lar den der, hvor vi lar delta kx gå mot 0, så vil svaret, eller ja, den vi har for uk. I vårt tilfelle var det det. I vårt, altså vi kender det bare slik, at det bliver det. Og nu vil jeg være veldig sådan streng. Vi kommer ikke til at møde så veldig mye andet, end hvor dette går bra. Men det findes faktisk funktioner, hvor disse her to ikke er like. Det skulle men hvis de er like, hvis det bliver samme grænseværdi, hvis undersummen og oversummen har samme grænseværdi, når delta x går mod 0, der lager vi en definition. Ja, altså der kan du have funktioner, som rent og slet ikke er, ikke er deriverbare. Der trænger de ikke op i det samme. Ja. Nu kan jeg i hvert fald sige, at for den, som du har skrevet på begge to der, så bliver det dit areale, det skrevet areale. I vores tilfælde. I vores tilfælde, der bliver det i hvert fald lige det der areale. Ja. Det der areale, ikke sant? Og så helt specielt bliver det jo langs regel, ikke? Mm. Lad os nu bare kalde det. Ja. Og så sagde vi, okay, det vil sige, at dette her arealet, det, eller jeg kunne skrive det slik, så bliver det ligesom utroligt pædagogisk. Dette her arealet, det vil vi faktisk gerne have et navn for dig. Altså det vil vi gerne kunne skrive på en sådan ordentlig præcis måde. Ja.
arealet under grafen mellom 0. Nå, jeg trodde du markerte det. Ja. Okay, hvordan skal jeg skrive det? Altså definition. Nej, men jeg har næsten sagt det. Adam. Integralen mellem 1 til 0 og f af 1 til x. Ja. Fra 0 til 1, ikke sant? Ja. Og f af x, dx, det var dette. Men så sætter du en x i hånd, siden der er det, som er hjælpen. Ja, akkurat dette her tilfælde. Okay, lad os bare gøre det sådan. Mm. Dette her er integralet fra 0 til 1. Arp x i anden dx, og generelt blev vi altså enige om, at når vi har en eller anden graf, for eksempel en sådan graf, sådan, og vi er interesseret i det areal der, så skriver vi altså integralet fra a til b, arp f af x dx, hvis dette her er f af x. Okay? Så det har vi nu defineret. Spørgsmål til dette? Ja. Jeg skjønner ikke, hvordan dx kommer fra. Hvor er det fra? Dx, hvor kommer det fra? Kan vi sige noget, et eller andet rundt det? Du vil gerne sige noget om det? Dx er den der uendelige lille størrelsen som vi fant forrige periode, ikke sant? Jo. Og det er på en måte når delta x har gått mot null, men den er akkurat ikke null. Fordi hvis vi ganger med null, så får vi jo bare null. Men vi ganger med en uendelig liten størrelse, fordi den har gått mot null. Så for å være helt precis, så er det slik at dx faktisk er minus delta kx, når den der går imot null. Og nu skriver jeg lidt dårligt. Når delta kx går imod 0, af delta kx. Det er det x. Tjener det, Anne? Mm. Det, det x er rigtig og slet, når den der bliver uendelig. Og k'erne bliver uendelig mange. Ja, det, er, det her er jo en del på k, for at sige det sådan. Når k'erne bliver uendelig mange, der bliver delta kx uendelig liten. Og, og denne her grænseværdien, arf den uendelige, altså når den bliver uendelig liten, den kalder vi dx. Og det som altså er med dx, som jeg viste dig i fjor, det er ikke noget tal. Det tilhører ikke de reelle tal. Nej. Men vi kan regne med det, som om det tilhører det tal. Det er en infinitesimal størrelse. Det var Leibniz, som introducerede det. Det var virkelig genialt af Leibniz, rigtig. Det gjorde ikke Newton. Det gjorde Leibniz. Okay. Ja. Jeg lurer på den naturlige rekkefølgen fra sum til integrale mellom. Hva er den veldig fine jevne overgangen fra å skrive det som en sum til å bare si, ja, men dette tegnet betyr. Okay. Altså, hvis jeg nu bare skriver det under hverandre, kanskje. Hvis jeg går her på sidelinjen, og så sier vi integrale fra A til B, af f af x, det er x generelt der. Så kan vi jo sige, at det er jo, det får vi, når vi har en grænse, delta kx går imod uendelig, af en eller anden sum, k går fra, fra, det kan være fra 1, altså det kan enten være en oversum eller en undersum. Er det ikke i? Jo, i selvfølgelig. I er lige 0 til k minus 1, nu tager jeg bare undersum. Arf f af x i gange delta på x, ikke så? Der ser vi jo veldig godt. Okay. Grænseværdien af en slik sum, det skriver jeg som et integral. Ikke så? F af x, ja det er for så vidt samme. Her der er det klart, når det bliver uendelig mange delingsintervaller, der giver det ikke nogen mening egentlig at snakke om en i. Jeg kan ikke sige, at i går fra 0 til k minus 1. I stedet for at holde på med alt dette i, der siger jeg bare, okay, det her det er en sum af disse her uendelige små elementerne, hvor x bare bevæger sig mellem a og b. Giver det mening? Det x har vi sagt, det bliver det, som sker med delta kx, når delta kx bliver uendelig. Gav det mening? Mm.
Hva var det svar på det, du lyttet med? Ja. Ja? Bare foran der. Nå har vi sagt at delta kx skal gå mot 0. Ja, det klarer det. Er det ikke k som skal gå mot 80? Jo. Så at k, sorry, går mot, at k går mot uendelig, er egentlig det samme som at delta x går mot 0. Ja. Det er, ja. Det er klart, når du får uendelig mange delinger, så bare, der går længden af intervallerne mod 0. Det er klart, men det var jeg, som var uopmærksom. Ja. Ja. Flere spørgsmål til dette? Jeg tror faktisk, vi gør det sådan, at vi lager en arbejdsgruppe nu, og så kommer der nogle... Eller du markerer. Hvem markerer? Du markerer, ja. Ja, du sa at den definitionen var bare til dette stykket, sa du ikke det? Nei, ikke bare til dette stykket. Nei, men altså, når du skriver A og B der, så er det generelt. Eller? En gang til. Den definisionen som du har skrevet i midten her, ja. Det er til dette stykket, og den, at du har skrevet på venstre tabla er generelt. Ja, det kan du godt si sånn. Ja. Ja, dette her er jo i hvert fall til dette stykket. Man kan godt sige, at de notationerne, jeg har brugt her, de er for så vidt mere generelle. Der har ikke jeg sagt, at f af x absolut skal blive x i r'en. Det kan faktisk godt hende, at jeg gerne faktisk vil skrive det sig. Ja, jeg vil faktisk egentlig også vældig gerne skrive sig. Fordi jeg har ikke sagt noget om egentlig, hvordan k skal bevæge sig. Jeg har bare sagt, okay, jeg har k-delingsintervaller, jeg har ikke sagt noget om, hvor jeg starter og hvor jeg slutter, ikke sant? Så den her er faktisk mere præcis. Ja? Ja, men den der k minus 1 over sumformen da, den blir jo også ikke så veldig generelt. Eller er den generelt? Ja, det betyr jo, at jeg har et eller andet intervall, og jeg deler det i k-delintervaller. Jeg siger ingenting om, hvor langt det intervallet er. Det kan være 1, det kan være b, det kan være hvad som helst. Så jeg tror, at dette her er egentlig veldig rejt. Flere spørgsmål. Det var et utroligt godt spørgsmål. Vil det være, at du færdsker mig faktisk i at være lidt grann upræcis? Det var godt set. Flere ting? Der gør vi det slik. Vi skal se nyt stof i dag, og det er faktisk ikke jeg, som skal gå igennem det nye. Så derfor tager vi lidt god tid til det. Jeg tror, vi tager 35 minutter faktisk til nye stoffet. Så nej, lad os sige, at vi tager en arbejdsstund frem til 5:30. Hvis vi bliver lidt grann færdig før 10, så er det jo ikke så farligt. Ja. Men jeg vil i hvert fald, når der går igennem nyt stof, at vi har tid til det. Altså arbejdsstund til 5:30.